Okay, Sigurd, vi skal til at afhøre aliens og skære i deres døde kroppe. Eller måske også levende, hvis de ikke vil sige, at vi vil have oplysninger. Ja, vi skærer først i levende, ikke også? Skærer først i levende, for ligesom at intimidere de døde, og så... Ja. det, som jeg tænkte på, det er, måske skulle vi faktisk til at udvide det, der laboratorium vi bruger til at efterforske aliensen med. Ja, det tror jeg er en god idé, fordi vi er allerede... Og så får vi flere forskere også. Ja. Jamen sidst vi kiggede, var der jo faktisk kun to tilgængelige forskere, og de var ikke særlig... Det er gavet. ja. Men jo, lad os udvide, og så kan det være, at der bliver tilbudt nogle flere forskere. Ja, fordi vi har sådan en rimelig lang liste af ting, der I kan forske. Sådan. Ja, og jeg mindes, at de live aliens kunne dø, men det er måske noget, jeg husker forkert. Altså i etteren, når de kunne dø, altså hvis de bare er lang tid... Ja, men det er måske bare noget, jeg bilder mig ind af, at det skete. Jeg ved altså, det sgu ikke. Altså du bildte jo for eksempel ind, at han der robotten, han ikke kun skulle have standgranater, men også de her dødbringende nogen. Så vi ikke gå for efter din hunch nogensinde. Nope. Alright. Men lad os komme tilbage til basen. Lad os komme tilbage. Vi har en masse spændende i tasken. Lad os se gode ting. Jamen altså, de der scientists tilbage i basen, de må være så spændte, ikke? Og de er sådan, hey, vi har en masse døde kroppe, også nogle levende nogen, som bare kan pille. Skær i. Ja. Det bliver så sjovt. Vi får en fest ud af det, ikke også? Altså. Men vi mistede en mand. En sniper. Det lød ikke til at være en af de vigtige personer, kan man sige. Altså en, der blev opgraderet og promoted. He will not be missed. men trods alt stadig ikke... ja. Og som sagt, vi har en masse tilbage fra... Vi har gasset halvdelen af de aliens, vi stod på, tror jeg. Eller mere. Så nu skal vi lige ind og smide nogle aliens ud. Jeg skal lige bare trykke destroy. De har ikke betalt husleje. Hvad destroyer man så? Altså bare sådan en alien containment, eller hvad? Bare alt. Men ja, Antipod Alive, det skal vi i hvert fald have. Vel. Nå, okay. Ja, en Harvey Wormel Alive, det skal vi også helt sikkert have. Splitter. Ja, du skal alle Alive skal vi have. Og så skal vi ned. Som muligt. Og så døde der, til vi bare har bare en af hver. Altså Brainsucker Pods, 8 Alive, det behøver de skal, ikke. De skal afhøres, alle sammen. Jeg tænker, det er må rigeligt, vi har 3. Okay. Men spillersen skal vi have. Sådan der. For vi skal afhøre dem jo. Jo. Og så lige der bare sådan, ja, bare et lige, det er fint, fint. Spitter, et lige. Fint. Ja. Og så kan vi få en levende, så tænker jeg. Jeg kan godt lide, at vi har et område, hvor vi har aliens i, og en levende alien fylder lige så meget som en død en. Så de er bare sådan stablet ind. I får bare en seng, og så ligger de i den. Om de er døde eller levende, det er lige meget. Alright. Det skal bare stable op, men så er det lige om vi døde eller levende, så det er bare skal, skal vi skal vi skal vi fylde op i alien containment, eller skal vi bare smide ud det vi kan? Altså fordi vi kunne godt have flere Brainsucker Pods. Vi skal have en mere anfald. Ham der skal være live. Skal vi have det? Ja, præcis. Altså tror du det er nogen man kan investigate eller hedder det interrogate? Ja, det tror jeg. Okay, men så er det jo fint nok. Jeg tror ikke, det er Brainsucker Pods nogen, men interrogator. Det er ikke så meget vigtigt at sige, måske. Men bare lige tage nogle for at være sikker. Brains. You wanna suck your brains. Ja. Men vi fik ikke nogen penge for det. Læg mærke til det. Altså i de gamle, jeg tror, man fik 20.000 for at sælge en dead body eller noget crazy vildt. Ja. Og det var noget, der virkelig holdt gang i økonomien også. Ja, nu har vi også, altså der er sådan en kult, der åbenbart godt kan lide at parre sig med de her aliens. Ja, så lad dem gøre det, ikke også? Altså, det... What? Det skal derfor ikke kan sælge dem, mand. Okay. Jeg sender hen til dem igen. Det ved, hvad der sker, mand. Dirty butt stuff. Vi skal købe en ny mand. Nu har vi en rustning ekstra. Oh, ja. Som man siger. Og der kommer en ny folk, kan vi se. En ny robot. Altså, hvad har vi egentlig af robotter med? Jeg kan godt lide robotten bare sådan en fuld, helt almindelig navn. Den hedder bare Neil Evans. Jeg tror bare, vi vidste, det er en robot, faktisk. Eller en, det var en alien, vi vidste, tror jeg. Jeg synes, vi havde 2 aliens før. Nej, vi havde kun en. Havde vi det? Ja. Jeg husker som 2. Men jeg måske bare nogle af de solbriller, der er som ender. Ham er det hårdt, ja. Han købte ikke. Nå, okay. Men ja, lad os se, hvad vi har det tilbudt her. Der er en, der er virkelig brave her. Det er måske meget godt. Mm. Skal vi tage ham? Ja. Paul? Der er nogle scientists. De er gode her. Hvem er dem? Men vi har endnu ikke bygget vores living quarters færdigt. Biochemist, jeg tror det er til interrogate og så videre. Ja, det giver mere mening i hvert fald. Så skal vi ikke tage de 2 så? Så de er blevet byttet helt ud, ikke også? Ja. For det hende var der da vist ikke her. Men jeg skal tage de 2. Ja, de er gode. Det er godt. Og så sætte et nyt værksted i værk til dem. Hvad mindre det er en af dem, der faktisk ikke har blivet bygget, det er det, de aldrig. Leon Cortes. Leon Cortes. Ja. Security og Alien Containment. Okay. Så vi mangler faktisk Biochemistry Lab. Ja.
Godt til 10.000. Men altså, vi skal have det. Vi har The Dough, man. Har vi? Lige en mindre kokainfest den her uge, så. Jeg ved godt, det kommer nok til at være oprør blandt vores ansatte, men ja. Må vi leve med. Åh, oh, fem. Må vi sige, prøv at jeg kan bare selv gå ned i vores nye biokemi studie, og så kan I selv lave noget, okay? Ja. Nå ja. Men lad os se, hvad vi kan udforske så. Altså, vi har... Vi producerer stadig de her biotransport modules. Det er vores indkomstkilde nummer et lige nu. Spitter? Ja. Det kan man forske i. Det vil sige, vi kan ikke... Og vi har ikke fået den nye mand endnu. Ja, okay. Jeg tror, man kan sætte 10 mand ind. Hvad er den næste, der kan du forske ned? Det er alt, vi kan forske nu. Holy crap, vi er bagud. Det er meget fedt, vi har Jævne døde og Hyperworm også. Den er også blevet spændende, tror jeg. Hvad står der om Hyperworm? Bare lige sådan. Highly active. Carnivore. Ah, kødeworm. Okay. Kødeworm. der er sgu ikke noget nyt her. Så det... Ja, det er lidt ærgerligt, man har dem så lige nu, når vi ikke har noget mere at forske. Jeg ved ikke, hvordan man kan... De er for kitchen duty, så. Jamen altså, det er lidt ærgerligt, at der ikke er noget mere, at de kan gøre eller tage sig til, altså, fordi... Men det kan være, at vi bare skal have nogle flere research på biochemistry, før vi får noget herover. Ja. Nå. Der var også noget udstyr gået ud fra. Vi skal fange en levende UFO. En levende UFO? Ja. Så kan de forske på den. Ja. Har vi fået en masse... Vi havde en, der døde, men jeg går ud for, at vi tager en sniper rifle med tilbage igen. Brain shock launchers, ja. Vi kan faktisk godt få noget for at sælge dem. Du ønsker at sælge dem så, ikke? Prøv med noget for at sælge. 200. Åh, oh, ja. Men vi har... Skal vi sælge det alt? Ja, vi sælger dem alle sammen, vel? Vi kan jo ikke bruge dem noget. $1,000. Not bad. Er det andre? Våben, det er der vel ikke. Man skal vel have researchet dem, før man kan sælge dem, gå ud fra. Men jeg synes ikke, der var nogen... nu sælger vi det der også. Vi har ikke mødt, at nogen der har andre våben, har vi det? Nej, vel, altså jeg kan lige kunne se i research, jo også. Fordi de der spillers... Det skulle stå herunder. De har jo deres og der stod launcheren, ikke også? Spillers er deres våben. Men det er måske også noget, der er specielt ved træerne, ikke? Det med, at i et eller andet turen havde de fysiske våben, som de er bare rundt på, ikke også? Hvor her, der er mange, i hvert fald det første aliens, man møder, de har ikke noget fysisk våben. De er selv et våben i sig selv, ikke også? De har brainstuckers. Men der er også nogle af de andre, der havde våben. Jo, men lige nu, ikke også? Der er også nogle af de andre, hvor de havde et indbygget våben. Ja, men mange af aliens i et eller andet turen, de havde fysiske våben til start med. Altså, hvor du så fik dem, ikke også? Der var pistolen og riflen og heavy og så videre. Og det er lidt om på her, ikke også? I hvert fald til start med. Det er interessant, fordi det ændrer meget på, hvordan du tjener penge og hvad du kan research og sådan. Ja. Men... jeg har skruet tiden lidt frem, right. Så vi kan få nogle folk ansat via Reno Armet. Og research er færdig og få en ny recruit. Yes. En spitter. Fuck, han har stort hoved, mand. Damn. Det er sådan en, det er den fra Mario 2. No. Den der Birdie. Birdie, okay. Måske. Okay. Okay, så det er sådan mid-range. Det er også meget godt at vide. Og den har ikke rigtig noget selv. Jeg har kun plads til 5 mere. Så behøver... Jeg skal ind og dem sådan ud med 98 sådan. 92 sådan 4. Ja. Jeg synes ikke, vi skal fyre dem, fordi vi skal lidt ud af det her. Okay. Advanced. Wow. Okay, det er måske for tidligt at gøre, eller hvad? Jeg tænker, at vi lige kan begynde at researche de her live ones først. Ja. Vi har lige sat et nyt biochemistry lab i gang, så er det sådan lidt... Ja. Nu får vi mulighed for byt advanced. Må det ikke, man så kan researche 2 ting på en gang, så? Og så på 5 med mand. 5 mand i hver. Det kan være. Eller måske kan man bare have 10 mand på et lab, så? Det sparer du for flere i samme, ja. Ja. Okay, men jeg tænker, anthropod, det er den mest... det er den mest sexet. Det er mest spændende lige nu. Og så efter det, hyperwarm og brain sugar. Ja. Cool. Og ellers, der er vel ikke noget, man kan bygge ud for det, nej. Men vi har fået en ny mand, så han skal lige... Armes. Skal de armes, ja. Yes. Der er lige den brugte hjelm der.
Du er nummer tre, der bruger den. Ja. Det bliver sgu på første. Ja, jeg har faktisk lige holdt styr på, om det var den nye uddannede. Det blev sgu på første mission, så den blev bare sådan aldrig vasket. Så det, ja, den, så den er næsten ikke brugt. Ej, okay, det var sådan en sniper, så det, jeg tror faktisk ikke, vi havde mistet en sniper før. For ved jeg det. Men jeg kan mærke på det hele, at vi skal nok have købt nogle flere stun grenades. De var sgu gode. Mm-hmm. Det er det nemlig. Og, det er så gode. Hvad er det for en der? Megapool. Hvad var det, du den nummer tre der? Smoke grenade. Oh. Det gider vi ikke have noget. Fanden skal bruge det til. Ja. Men lad os lige få nogle flere af dem. Så vi har de der stun grenades. Og vi har kun 7 tilbage. Ja. Lad os lige købe. Lad os lige købe dem. Grenades. Ja. Vi kan sælge den der. Bare 20 reserve. Smoke grenade kan vi sælge. Skal vi gøre det? Hvis de koster det samme, som de sælger for, det er meget nyt også. Altså, det plejer det at gøre sådan nogle spil. Det plejer som at du sælger altid med et underskud. Ja. Men det er meget interessant, og et eller andet spil er lidt spændende, fordi at det virker mere som om, det er et samarbejde så, mellem staten og dig. Altså, sådan, at det egentlig bare har sådan, hvor meget du har reserve. Men det er jo forskellige folk, du køber fra. Jo, men sådan, stadig, altså, det er Megapool og Mars, og sådan, der er sådan det kan være, det kun er, at så længe de er mere neutrale med dig, så kan det være, at de sælger til en bestemt pris. Hvis det bliver allerede, så får du måske mindre pris. Men uanset hvad, så det er jo meget som om, at det er, sådan, det er mere sådan en stockhold, du har. Jeg tror mere, at det er fast, fordi hvis du sælger den og køber den til samme pris, så er det vanligvis, den ændrer sig efter at blive bedre venner med dem, fordi så sælger du den også for dårligere til dem. Ja, men det er billigere at skaffe sig. Uanset hvad, kommer du ikke til at tjene penge på det. Nej. Men mindre du har investeret. Nej, det var bare ulogisk, at den fluktuerer sig. Det kan du, du kan sige, at de vil nærme sig med, jo bedre du bliver venner med dem. Så fik du købt dem billigere, og du solgte dem til mere ved dem. Det kunne man godt. Ja. Altså, jeg tænkte bare, hvis det er lille af den samme pris, uanset om man køber eller sælger, så vil du aldrig sådan tjene penge på det. Men mindre du havde investeret i en stor batch til at starte med, som var billigt, og så senere blev de dyre, og så solgte du dem, fordi du blev uvenner med dem. Men altså, jeg tror ikke, der er noget spekulation med i det her spil på den måde. Der er lige nogle clips her, det har været så interesseret i. Det er og High Explosives kunne måske også være interessant, men det er selvfølgelig, så smadrer det jo også bare banen lidt mere. Ja, jeg tror bare, det er fint at miste den. Ja. Okay, så har vi 15 clips til det der, det er også rigeligt. 7 clips, late. Wow. Latebot kan vi også lide. Det er jo de gode gamle sniperskud. Ja. Jeg synes, der er flere ting, der er overraskende gode i det her spil, i forhold til, hvad jeg husker fra de ældre spil. Mm. Det synes jeg er meget cool. Der er ikke til sniper rifle, det er gamle heller. Det var bare... Ja, det var bare rifle, ikke også? Ja. Eller pistol. Og Mosen scanner. Måske, ja, tre. Okay, en nok. Eller hvad? Ja, tre. Nå, jeg er masser af ting på holdet. Nå. Det er også. Ja. Har vi tre? Nej, vi har sgu ikke tre. Nej, vi har en i hvert. Ja, det er nok fordi den ikke er på lager. Altså, den er ude på en mand. Ja, det er det bare stok i byen. Nice. Så du kalder det. Diablos eller Incendiary Grenade. Kan vi vide, om det så ikke fylder i på vores lager, hvis den er det, på tror vores jeg folk? Ikke. Ja, det tror jeg ikke, den gør. Nej. Og det er jo sådan set ret sejt lavet. Nej, men altså et eller andet sted er det jo. Altså, det burde fylde et eller andet sted, så er bare sådan living quarters, fylder bare i stedet for sig. Nå ja, men hvis de har plads til living quarters, altså til sådan lager, at det er stedet lager i det her spil. Mm. Og hvis du så tager dem med på et fly, så fylder det på flyet. De har sikkert også en eller anden capacity, kunne I forestille mig. Cargo 50. Så det har sikkert antal mænd og vægt og alt muligt, de kan... Men der er jo folk på den. Ja. Men altså... Så det er jo ikke det, den tæller. Altså det er jo ikke det, cargo-staten er på, fordi det var på 0 på det, den der. Der var 11 folk på den. Nå, ja, okay. Det gør måske, hvad den kan tage med tilbage så. Ja. Som ikke er alien bodies. Jeg ved det ikke. De bliver bare spændt efter. Cargo 050. Ja. Jeg ved det ikke. Men så har den jo sådan noget... okay, det sidder nok i passengers, så. Hvor meget de kan have på sig, ikke også? Det er bare, så er det op til de enkelte mand, hvor meget de kan have med på sig. Nå, anyways. Hvad stod der der? Den blev rated. Rated Megapool. Det skal vi måske gøre noget ved. Psych. Hvis ikke du får penge for det, så skulle det meget. Ja, men spørgsmålet er, om Psych ser... eller Megapool ser negativt på det, hvis ikke gør noget ved det. Men det vil så vise sig, I guess. Okay, vi har en masse point for research, og det er kun den 10. i dag. Lad os spole tiden frem. Det var vildt, der er sådan en kæmpe spring mellem de der forskellige
ja, fart, eller man kan sætte på den der, ikke? Ja, ja, de første fire gør ingenting. Første fire, det er sådan, det er næsten samme. Vil du have en 10 sekund, et kvart sekund, halv sekund, eller et sekund i gang? Ja. Altså, den føles det, ikke også? Og så er der pause. Og så ud af det. Altså, så er bare sæt helvede i gang. Jeg ved ikke, hvornår man nogensinde skulle bruge mere end en af de her fire fart, ikke også? Nej. Men nu har jeg aldrig spillet så langt. Jeg tror aldrig, jeg har været meget længere end det her, fordi jeg synes, jeg plejer at dø, som sagt. Som jeg ellers snakker om. Og så de gør bare alt bare amok. Ny, det er gået. Ja. Det ser godt ud pengewise. Ja, det er ligesom... Ja. Ligesom bare... Her er stadig, det var stadig samme første udgivning. Det ser altså værd af det her. Ja, men... Jeg ved ikke helt... Er den nærmest sådan noget hurtigt 0 i forhold til, at vi kun er i... I uge 1. Ja, ja. Men det, vi må få hver uge. Vi må få løn hver uge, altså. Det er... Og de er også ved at bygge det der dome, der går du til det? Det blev lige... Ej, det er vildt billigt. Og det er ret sejt lavet. Det er sgu da fedt lavet, at det er sådan hen over dage, ikke? Altså, ja, dage er det faktisk, ja. Ja, det bygger bare... dem hurtigt, mand. Nå, future tech. Okay, vi har bygget landet færdigt. Ja, det var bare... Den her security station. Ja, den er fint. Så må vi hælde destroyer. Ja, nu er den færdig. Det gør os 200 destroyer. Det giver os penge. Ja.